Nu stopper jeg jo her, så stopper jeg og tænker leasing. Nå, så står der 2199 om måneden. Den koster 1,1 sådan set, ja. Og så kan man lease den. Og så kan man lease den i 6 måneder. Det første år, det koster 10.000 i måneden. Ja. Af de 6 måneder. Og så kan du egentlig stillestande forsikringen, så koster det fra 2100. Okay. Og så har vi leasingmanden med, sådan at vi har, at han har til spørgsmål, hvis der kommer nogen. Der er opbakning i hvert fald. Ja. Men det er jo den vej, det går med at lease, ikke? Er det ikke det, man ser? Jo, det ser vi rigtig meget på personbiler. Det er nyt for os med autocamper, ja. Men der er jo også afgift på, og lige så snart der er afgift på, så giver det mening at lease. Og specielt i sæsonleasing, hvor man ikke vælger at bruge sin camper hele året, der giver det rigtig meget mening. Som et godt eksempel, som Brian lige har fortalt, fra 10.000 kroner, så koster den 2.200 kroner eller 2.100 kroner, når den står stille. Ja. Så hvorfor ikke gøre brug af den? Men hvad siger løbetiden eller længden af aftalen, som man kan indgå? Det bestemmer kunden selv. Det er sådan, at man står på mål for kunden selv, står på mål for restværdien. Umiddelbart er fordel i at forny kontrakten hver 12. måned, fordi der falder bilens pris og dermed også registreringsafgiften. Ja. Og det er hele pointen i leasing med periodeafgift betalt registreringsafgift. Okay, og der er ikke nogen fælder eller noget, og vi taler om danske plader? Og det gør vi. Der er ikke nogen omgåelse af reglerne. Det er helt efter bogen. Regeringen har bestemt, at hvis man skal lave periodevis betaling i registreringsafgift, så kan man kun gøre det via leasing. Og det er med en form for leje af sin bil, og det har noget at gøre med, hvordan de ønsker at administrere. Vi indbetaler den 12 måneders afgift, den indbetaler vi dag 1, og så opkræver vi den løbende hos fra kunden af. Ja. Og det er det led, vi har i det i forhold til skat, så vi letter administrationen. Den vil skat ikke sidde med. Så man kan ikke købe bilen uden afgift og selv indbetale den her periodevise afgift til staten. Men jeg tænker bare på, hvis nu folk tænker, sådan en skal vi have i 10 år, ja. Hvordan ser regnestykket ud ved køb og ved leasing? Ja, men umiddelbart vil jeg jo sige, jo billigere bilen bliver, jo mindre fordelagtigt er det at lave leasing. Så det skal komme an på en vurdering hen over løbetiden, og så sige, om 3 år, 5 år, der vælger jeg at købe den ud og indbetale den fulde afgift, fordi vi har lavet en beregning på det, der viser, at det er fordelagtigt. Men det spørgsmål, du stiller mig, er lidt ligesom at sige, hvad koster mit hus om 10 år? Ja. Det er lidt svært at forudsige helt. Om det går op eller ned? Ja, lige præcis. Ja. Men uanset hvad, så ved vi, at afgiften den falder her, jo ældre bilen bliver. Og der er nogle afgiftsregler, hvor den procentvise afgift per måned, der starter en ny bil ved at være 2%. Efter 4 måneder, så er det 1%. Og efter 36 måneder, så er det 0,5%. Okay. Og så alene af den årsag giver det mening senere at indbetale den fulde afgift, hvis man vælger at sælge eller beholde bilen i 10 år. Men hvis nu jeg som kunde siger, at jeg vil gerne købe den bil af dig, Brian, jeg vil gerne lease den, hvad ligger jeg så på bordet den dag, jeg skriver under og får nøglerne til bilen? Der ligger du 75.000 plus moms, og så hvad det hedder resten, det kører så i de 10.000 kroner i måneden, og så når det er, du hvad det hedder, tager nummerpladerne af, så kommer du ned på de der 2.000. Ja. Men du har selv service og hvad det hedder forsikring, altså vedligehold på bilen sådan set. Okay. Det har man selv.